Hej, jeg hedder Jesper. Jeg er museumsinspektør på Museum Midtjylland. Og i dag der har jeg fået til opgave at vise jer lidt rundt her på Frilandsmuseet Herning, på Museumsgade 32 i Herning. Og det er jo faktisk Danmarks anden ældste frilandsmuseum, grundlagt i 1906. Så kom med herud og se på vores fantastiske bygninger. Herinde der har vi en af vores mest populære udstillinger på hele Museum Midtjylland overhovedet. Og det består kort fortalt af i alt 103 såkaldte perspektivæsker. De er skabt af en kunstner, der hedder Inge Fagertoft. Så er vi simpelthen gået ind i vores prægtige stuehus her. Vi er ind i hjertet af stuehuset, og så er vi nok også ind i hjertet af hvad den her midtjyske identitet virkelig drejer sig om. Det er netop det, som de her fire dukker sidder og laver her, nemlig de sidder og strikker strømper. Så har vi lidt Alcora herovre, Helsing, som man kaldte for Alcora dengang. Altså, hvis jeg så prøver at lægge mig ned, jeg vil ikke kunne ligge i den, og et gennemsnitsmenneske vil heller ikke kunne ligge udstrakt. Men der er faktisk en god forklaring på. Og så har vi faktisk også heroppe lige en lille sidste detalje. Det såkaldte solemærker eller julemærker. Og det var noget, man lavede tilbage, også der i midten af 1800-tallet, hvor man havde jo selvfølgelig ikke vejrudsigt, men man baserede mange gange sine forudsigelser på varsler. Og der har vi så, der er 12 ringe heroppe. Det svarer til årets 12 måneder. Man skulle også have det blødgjort, og det gjorde man blandt andet ved at bruge fårens urin, hvor der jo er noget, jeg tror det hedder karbamid urinsyre, som er med til at blødgøre ulden, så den ikke er så kras, når man får den på. Ja, nu står vi så foran det måske mest kendte autentiske hus, som vi har nede på Frilandsmuseet, nemlig det, som vi kalder for Anne-Maries hus. Og det er hende, der står herovre, Anne-Marie Laursen. Anne-Marie, hun er vidnesbyrdet om en af de sidste hedebeboere, der har været her i omegnen. Stuehus, lade og stald, det er faktisk Danmarks første egentlige museumsgård, som er på museum. Okay. Ja. Mm. Det er lidt specielt så. Ja. Ja. Og selvfølgelig med brønd og så videre og så videre herude, ikke? Ja. Så det har stået her, altså det er bare renoveret på så? Nej, altså der sker så desværre det, at i 1985 der brænder stallen og laden ned nærmest til grunden. Ja. Skønt, at stallen her er original, så er den faktisk først kommet hertil i 1985. Okay. Og laden herovre, den er delvist, eller den er sådan set bare renoveret med nyere materialer. Der er også dele af materialer, som man kunne bruge igen. Okay, ja. Men det er jo pænt og velholdt, altså. Det er jo pænt og velholdt. Det er heldigvis vores gode frivillige i et såkaldt landsbylag, ja, som hver torsdag passer og plejer, altså hele haveanlægget her. Men altså også, vi har nogle dygtige håndværkere, som ligesom kan gå til hånden med, og hvis det er noget træværk, eller noget pus, eller noget maling, eller et eller andet, der skal renoveres, så har de simpelthen hænderne til det. Så det er helt fantastisk. Så uden dem, så kunne vi desværre ikke holde liv i det gamle Frilandsmuseum. Fordi sådan nogle gamle bygninger, man ved, hvor meget ens eget hus lige pludselig, når det bare er 20 år gammel, hvor meget vedligehold det lige pludselig kræver. Men så når vi så ude i nogle ældre modeller her, så kræver det endnu mere vedligeholdelse. Ja, så er vi simpelthen gået ind i vores prægtige stuehus her, og nu skal jeg ikke lade jer signere, at vi har nogle lyde herinde. Det er en helt ny lydinstallation, vi har fået lavet her i stuehuset, efter et samarbejde med Aarhus Universitet og Skanderborg Museum og Struer Museum.
Det skal ikke tage af. Det giver bare lidt ekstra liv herinde. Ja, okay. Men nu er vi simpelthen inde i, vi er inde i hjertet af stuehuset, og så er vi nok også inde i hjertet af, hvad den her midtjyske identitet virkelig drejer sig om. Det er netop det, som de her fire dukker sidder og laver her, nemlig de sidder og strikker strømper. Og det har de faktisk gjort siden, 1906, da man åbner. Der var det nogle andre figurer, de selvfølgelig går til undervejs. Og der er faktisk en sjov historie med ham, der sidder herover. Ja. Der var på et tidspunkt, jeg ved ikke lige hvornår, der skulle vi have udskiftet figurerne. Og så var det vores daværende direktør, der var over. Jeg kan ikke huske, om det enten har været det Madame Tussauds i London, eller det Madame Tussauds, der lå i København inde ved Tivoli. De skifter løbende deres udstilling, og så derfor også deres figurer. Mm-hmm. Og der havde de så nogle på lager, og dem kunne man så nok godt få til en billig pris. Så de her figurer her, de er faktisk, så vidt jeg ved, alle hentet deroverfra. Og hvis man filmer lidt nærmere på ham herovre, jamen så er det altså ikke bare en... midtjysk bondeknøs, der sidder der. Det er faktisk selveste David Bowie. Ja. Han skulle åbenbart ud fra, museet. Ja. Og så mange tror jo, han er død, men det er han ikke. Han er faktisk i efterlivet her og sidder og strikker strømper i Herning. I en ung model, kan jeg se. I en ung model. Han holder sig flot, og den røde hue, synes jeg, klæder ham rigtig godt. Nu skal det ikke handle om celebrities og David Bowie det hele. Så sidder de og strikker, og det er jo netop indbegrebet af den her midtjyske fortælling om de her hosebinder, der var herude. Og vi har jo, Herning er jo kendt for at være tekstilbyen per excellence. Og det hele starter faktisk tilbage ude på Herningsholm i midten af 1600-tallet, hvor at herremanden derude, Christian Rantzau, som var den største jordbesidder i Danmark, han fandt ud af, at de her lyngrige heder, som var herude, som man ikke kunne bruge til ret meget, der kunne man få nogle får ud af græs, eller hvad hedder det, spise lyngen her. Og så kunne man jo barbere ulden af fårene. Og så hvis han så nu kunne lære de her dummernækker af nogle bønder at strikke med fire pinde og strikke strømper, jamen så kunne det være en form for den afgift, som bønderne de hvert år skulle svare til herremanden. Så i løbet af nogle år, jamen, så bider den her strikketradition sig altså fast, og bønderne de indleverer så deres strømper eller hoser ude på Herningsholm. Og der kan vi se i kilderne, at omkring 100 år senere, i ca. 1750, jamen, der udgår der altså hvert år omkring 20.000 par hoser eller par strømper fra Herningsholm gods alene, som herremænd så kunne sælge til ind- og udland og tjene gode penge på det. Og den her tradition med at strikke strømper, den bider sig jo så fast, fordi at bønderne ude, de tænker selvfølgelig, jamen jo, vi skal svare herremanden, hvad der er herremandens. Men der er jo ingenting i vejen for, at vi sidder og strikker for os selv, når vi er fri. Når vi er fri om aftenen, når vi går i kirke, når vi går i skole og sådan noget. Så på den måde så er det simpelthen alle i familien, der er i gang med den her... i gang med strik, om det så enten er spin uld på rok eller kart ulden eller hvad det nu er, eller strik selve strømperne. Så strikker man, fordi så kan man jo selv videre. Og så tjene rede mønt på det. Og på den måde så opstår også det her begreb om hosebinderne, som man nu kalder dem her, men også hosekrammerne, som vi også har en berømt novelle af Sten Stensen Blicher, som simpelthen tager rundt på de her midtjyske gårde og opkøber bøndernes overskudsproduktion, og så sælger det videre i lokalsamfundet på markeder eller rejser til København. Vi har masser af eksempler på masser af de her hosekrammer, som tager til København, enten midlertidigt eller permanent faktisk slår sig ned som forhandler af midtjyske uldvarer, som havde et virkelig godt ry over i København. Så det er simpelthen indbegrebet af det, også Sten Stensen Blichers berømte novelle Bindestue, og det kalder vi den også her. Det er bindestuen her i huset, og der kan man se, at de har sådan en trænlampe her, med, hvor der så har kunne være fedt for foråret i, og så har man kunne sende en væge i, og så har det så kunne give lys, når man sad en efterårs- eller vinteraften. For i en tid længe før
før elektronikken vandt indpas. Og så har vi nogle af de produkter, de har lavet her. Der har vi et par hoser, der står på en såkaldt blok. Det var, man skulle ligesom have den, formet. Mm-hmm. Man skulle også have det blødgjort, og det gjorde man blandt andet ved at bruge fårens urin. Okay. Hvor der jo er noget, jeg tror det hedder karbamid, urinsyre, ja. Som er med til at blødgøre ulden, så den ikke er så kras, når man får den på. Så har vi lidt Alcora herovre, ja. Helsing, som man kaldte for Alcora dengang. Og der kan man se, de er, altså hvis jeg så prøver at lægge mig ned, jeg vil ikke kunne ligge i den, og et gennemsnitsmenneske vil heller ikke kunne ligge udstrakt. Men det er faktisk en god forklaring på, hvis man også bare sådan fornemmer, nu er det jo en sommerdag det her, hvis man sådan fornemmer den, det fugtige miljø, der er herinde, ikke? Så tør man slet ikke tænke på, hvordan har det været i efteråret, og hvordan har det været om vinteren. Der har der været masser af fugt herinde, det er før termovinduer og gulvvarme og hvad ved jeg. Så det har selvfølgelig også givet nogle luftvejsinfektioner for de her bønder, som har levet herude 365 dage om året. Så typisk var det sådan, at når man så lagde sig til at sove her i alkoholen, jamen så lå man ikke horisontalt, så lå man altså gerne lige med hovedet og måske den øverste del af brystpartiet op, fordi man simpelthen var bange for at sove ind for den her lille død, som man frygtede, fordi at der var altså meget hosten og sådan noget, så man var bange for, hvis man kom helt ned og ligge. Det var fælt. Så det er en af forklaringerne på, hvorfor alkoholerne de er så lille. Altså mennesket har selvfølgelig sådan ret evolutionært er vokset i løbet af 100.000 år. Ikke? Men altså det er ikke en entydig forklaring på det. Det er faktisk meget sjovt, for jeg har aldrig hørt det der med, at det var på grund af, at de ikke måtte kvæle sig. Nej, det var man meget, ja. Meget rad for dengang. Man skulle også holde varmen på en eller anden måde, og der har vi så sådan en fantastisk såkaldt bilæggerovn her. Ja. Og der fyrede man jo typisk med tørv fra lokalområdet, fordi at Midtjylland er netop kendt ved, at det er en forholdsvis træfattig egen i forhold til blandt andet Øst-Danmark. Så derfor så var man selvfølgelig sparsom med træet, og der kunne man heller ikke bruge så meget til opvarmning. Så det var primært tørv. Så herover, der har vi, ja i dag vil det nok være et, meget, meget upædagogisk beskæftigelse til et barn. Men altså når at moren, hun skulle sidde her, og enten karte sin uld, eller spinde på rokken. Så det her barn skulle jo beskæftiges på en eller anden måde. Og så satte man simpelthen barnet ned i hullet her. Og så kunne... Så var det ellers bare tidsfordriv. Og så kunne barnet så gå rundt om sig selv. Det er nok sådan noget i dag, hvor man tænker, hvis det var installeret, så ville kommunen nok komme. Så det er ikke så godt. Men det var altså det var den måde, at man ville beskæftige børn på dengang, før de så selv kunne tage del i den daglige husholdning. Ja. Og børn lærte også i en meget tidlig alder at strikke, fordi de skulle selvfølgelig også være med i de her processer. Det kan også være, at de så frem til, at de kunne sidde og strikke i stedet for vågen af sig selv. Jeg tror, det var lidt sjovere. Ja. Og så har vi faktisk også heroppe lige en lille sidste detalje. Det er de mærker. Det er såkaldt solemærker eller julemærker. Og det var noget, man lavede tilbage, også der i midten af 1800-tallet, hvor man havde jo selvfølgelig ikke vejrudsigt, men man baserede mange gange sine forudsigelser på varsler. Og der har vi så, der er 12 ringe heroppe. Det svarer til årets 12 måneder. Og så har man simpelthen den periode, som man kalder for juletylten, som går fra og med den 25. december til og med den 5. januar. Det vil sige, tidspunktet mellem juleaften og så Hellig Tre Kongers aften den 16. januar. Og så tog man simpelthen og startede her den 25. december. Hvordan havde vejret været der? Den her streg, den symboliserer måske, at der har været lidt regn den dag. Der forventer man så også, at vejret den kommende januar måned vil blive, som det har været der. Og tilsvarende her med den 26. december, som så korresponderer til februar måned,
Jamen, der ville det så også endnu værre ud med nedbør osv. Så på den måde så tog man varsler, fordi at man var jo, som bønderne også er i dag, man er jo hele tiden afhængig, man er hele tiden afhængig af vejret, når man er beskæftiget med landbrug. Og så mente man så, at man kunne forudse det med sådan nogle solmærker her. Så det var meget, meget udbredt det her, men også andre steder i Danmark. Så er vi kommet ud i Bryggerset, og Bryggerset det befinder sig i den vestlige del af huset. Og det er typisk noget, som peger mod de gårde, der har ligget ude vestpå. Der havde man typisk, Bryggerset til at ligge i den her i den vestlige ende af huset. Og der er rigtig mange sjove ting herude. En af mine favoritting, jamen det er jo simpelthen det her destilleringsapparat. Det er jo noget, man kan bruge til noget. Altså, det er jo sådan, at hjemmedestillering og sådan noget, det er noget, der har været, det er noget, der har været forbudt siden, jeg tror, siden 1600-tallet. Men altså, alle gjorde det. Jeg ved det også selv, altså, min bedstemor og bedstefar, de gjorde det også. Altså, så langt op i tiden og sådan noget, ikke? Altså. Så der kan man simpelthen destillere sin egen sprit her, og så skulle man jo så selvfølgelig have det væk i en helvedesfart, når det ligesom blev varslet i lokalsamfundet ud af, at nu kommer kongens toller, altså så er det bare med at få skidt væk, eller så vankede der jo store bøde. Men det er vel svært, hvis det er sådan at bygge ind i væggen der. Men det måske... Ja, jeg ved heller ikke, hvad det har gjort. Den har været lidt, om man så bare har smidt en dug over, eller hvad man, eller hvad man har gjort, ikke? Det er muligst kunst, tror jeg. Og så har vi ellers over en kornkværn herovre, hvor man simpelthen har stået og malet kornet til mel, som man så kunne forarbejde og så bage i ovnen. Og så har vi også den her op, som egentlig er en lysestøber, hvor man så simpelthen har støbt sin egen tællelys, ja, til at man kunne bruge til, ikke så meget til hygge, men simpelthen til, at man simpelthen kunne se, hvad man foretog sig. Ja, nu står vi herude på gårdspladsen på Frilandsmuseet, og der har vi vores stald. Herover kommer ud fra Vestjylland, så har vi stillet vores lade herover. Men det var desværre ikke de oprindelige, som stod her, fordi at der er en brand i, jeg tror det er 18. maj 1985, der er man lige blevet færdig med at lægge et fint nyt stråtag på husene, da det simpelthen om natten begynder at brænde. Og det meste brændte simpelthen ned til grunden, og forsikringsselskabet de erklærer det for totalt skadet. Så man må så i gang med at finde en ny stald og en ny lade. Og stallen her finder man så ude vest på, jeg tror 10-15 km fra vestkysten. Og den får man så flyttet hertil i 85 eller 86 år. Det kan jeg ikke lige huske. Som er lavet modsat vores stuehus over, som er kalket og så videre, så er det her lavet i i teglsten. Noget andet det var, at eller der var rigtig mange trælsting ved den her brand, men det er, at laden her brænder ned. Og det er altså ikke en hvilken som helst lade. Det er en såkaldt sulelade. Jeg skal nok forklare, hvorfor, hvad det betyder, når vi kommer ind. Men det, man også skal lægge mærke til herude, så den er simpelthen... Der er lidt af den, der kunne reddes, men det meste af det her, det er altså en rekonstruktion, ligesom stuehuset. Men man skal lægge mærke til noget af det træ, som vi har herovre. Det bindingsværkstræ, som er. Det er jo ikke lige frem. Det er jo ikke snorlige. Det jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men det er jo simpelthen også et udtryk for, at vi har været i en meget træfattig egen, som han har simpelthen måtte bruge, hvad der forfandtes af træ. Ja. Og det kunne godt være, at det var lidt skævt osv., men det kunne stadigvæk godt tjene altså som en del af et murværk. Men vi kan gå indenfor her i lån. Så skal jeg prøve at forklare det her begreb, sulelade. Ja. En sule er i princippet bare en stolpe, som holder tag op med en
hvor der ligger, hvor der så ligger en tagås ovenpå. Det der er specielt ved den her gård eller den her lade, det er at det er den eneste, så vidt jeg ved, den eneste tilgængelige bygning i Danmark, hvor at man har en kombination af såkaldte højsuler og stridsuler. Og en højsul, det er sådan en fætter, som vi ser her. Det er simpelthen en stolp, der bare går lige op, og så holder tagåsen derop, og spærrene osv. Så videre, så videre. Så har vi stridsulerne. Dem har vi herovre for eksempel. Det er den, der ligner et A, kan man sige. Og det her, det er altså meget unikt. Altså det med højsuler og sådan noget, det har man brugt i adskillige 100 år i Danmark til tagkonstruktioner, og så vidt jeg ved også tilbage i vikingetiden og så videre og så videre. Men og der er masser af højsulebyggerier, især på Vestfyn, tror jeg der. Men der er altså ikke rigtig den her kombination af stridsuler og højsuler. Det er altså noget, man meget unikt ser i den her staldbygning. Og så har vi selvfølgelig vognporten, den åbne vognport hernede, hvor man ligesom kunne køre sin hestevogn, og hvis man havde nogle primitive maskiner, så kunne man køre dem derind. Ja, nu står vi så foran det måske mest kendte autentiske hus, som vi har nede på Frilandsmuseet, nemlig det, som vi kalder for Anne Maries hus. Og det er hende, der står herovre, Anne Marie Laursen. Hun boede herude på heden et stykke uden for Herning. Der var det hendes morfar, der grundlagde huset, der hørte også lidt gårdværk og så videre til. Og Anne Marie, hun er ligesom vidnesbyrdet om en af de sidste hedebeboere, der har været her i omegnen. Morfaren dør, så overtager hendes forældre gården, og så ender hun så med at bo ude på gården alene med sin mor. Og det, der er vildt ved Anne Maries historie, det er, at der var ingenting, der ændrede sig. Det var nærmest en tidslomme. Hun levede indtil huset her. Det så bliver det skal saneres i 1939. Der sundhedsmyndigheden siger simpelthen, nu må hun ikke bo det længere, så får hun et nyt hus. Og så kommer det så herned i tiden omkring lige efter 2. verdenskrig, så vidt jeg husker. Det har tiden simpelthen stået stille. Hun forvaltede sin husholdning, sin dagligdag, på samme måde, som han havde gjort det i 1800-tallet. Der blev ikke lagt elektricitet ind. Hun lavede mad på de gamle jydepotter osv. Så på den måde så bliver hun et vidnesbyrd om den her sidste hedebeboer, altså en person, som simpelthen har levet sit liv på samme måde hele livet igen, indtil hun dør sidst i 1960'erne. Så det er en helt, helt fantastisk historie, hvis man går indenfor og så ser, hvor primitivt hun egentlig har levet, så kan man næsten ikke forstå, at det har hun gjort altså til næsten midten af 1900-tallet. Det er helt vildt. Men var der sådan en speciel grund til, hun gjorde det, eller var det? Jeg tror bare det var det, hun var opvokset med, og havde ikke noget behov for at følge med tiden, at det, tingene gik, som de gik, og det gik fint, og så var det rigeligt til hende. Det skulle bare være, som det altid var. Ja. Og så kommer huset så herned på Frilandsmuseet efter aftale med hende, og vi har også en masse af hendes effekter, både inde i huset, men altså også op på vores og på vores magasiner, og vi har lige afholdt udstillinger omkring hende. Og der er så mange, der siger, at det spørger hernede. At Anne Marie, hun spørger. Der er nogen, der kan mærke, når de går ind i huset, så kan de mærke en eller anden kulde eller et eller andet. Jeg har ikke selv været udsat for det. Og sådan, men det er en meget interessant historie. Så hun er måske, hvor Jens Nielsens bondegård måske er vores mest populære udstilling hernede, jamen så er hende her jo virkelig personificering af den gamle hedebonde, som har levet her i Midtjylland.